Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille OG. Og vi har... Reload. Det er næsten det samme. Og vi spiller Reload. Så lad os bare trykke ready. Bare ready up. Jeg tager bare en ninja på. Kan Godzilla egentlig komme i Reload? Nej, det er kun i battle. Okay. Spiller med alle de ready, Malte. Ja, det har jeg. Nå, men derfor var det vel dig. Nå, ja, der er heller ikke et checktegn. Okay, I kan allerede se, hvad ham ved siden af mig hedder. Det er over mit navn. Og ham der, han hedder Vegas. Så lad os bare... Okay. Prøv lige at høre, hvad det er. Okay. Okay, nu prøver vi lige at lave en dagens quiz. Okay, jeg gør det her nu, og så skal I skrive noget i kommentaren og gætte, hvad det er. Okay, jeg håber, I kan gætte, hvad det er. Jeg skal lige prøve at lave en rigtig lyd. Er du tilbage, Vegas? Hvad? Er du tilbage, Vegas? Okay. Jeg kan ikke særlig godt gøre det, Malte. Nå, Nu kan jeg. okay. Bare lige mig og Nord, vi har krone på. Men det er jo bare et spil, så det gør ikke noget, hvis vi mister det. Hov, skal vi ikke hurtigt se hinandens crown siden? Jeg har 1, du har 10, og Nord han har 3. Hey. Se, prøv selv at se. Ja, prøv at se dig selv. Jeg gider ikke have det der. Det er grimme. Nej! Bare så ligger bare skud. Ja, okay, der. Er I klar til at vinde? At Tilde Towers egentlig. Hvor lander vi? Men nu er han ender ikke herovre. Okay, så det er hans egen skyld, han dør. Hvad? Så det er hans... Men lander ved en vores hus, hvad kan? Ja, nu er han ender ikke. Okay. Jeg har allerede 2. Har du ikke? Mor. Okay. Ja, det er jeg godt klar over. Ah! Okay, er han død? Nej. Den er overpowered. Her. Der med at have sted. Ej. Hallo, jeg har noget til dig, Malte. Ja. Nå, tak. Slap løs. Okay. Der. Hvad?
Slapberry. Er Klumbo kommet, eller hvad? Er Klumbo kommet, siden der er Slapberries? Hvad? Jeg spørger bare, om Klumbo han er kommet, fordi der... Du har da allerede en. Det er 9, og det der, det er 10. Han vil med at have den. Mig tak. Okay. Hallo? Her. Tak. Ja. Gift for ananas. Ananas. Det er Slapberry. Okay. Der er forskel. Meget. Okay. Hvad fandt du? Han fandt helt sikkert en Mythic. Hvorfor var du sådan? Altså, nu er jeg ikke jo. Men når han er løbet, du kan lige så godt bare samle den op igen. Jeg er lige... Det er jeg også. Jeg skal nok til deres job lige med mig. Jeg vil ikke engang have deres job. Det er et supply drop. Nå, okay, skal vi gå op i fight, eller hvad? Lige deroppe. Fuck, der er folk, Damn! Kan du høre, hvad jeg lige fik? Hvad? Okay, jeg fik en legendary hunting. Legendary hunting rifle. Legendary. Ud af supply job. Ikke? Ja. Okay, hvorfor max skulle 3.355? Det er bare... Ja, jeg bygger mig derop. Shit, der er folk bag os nu. Er der nogen, der har brug for hjælp? Ja, han er færdig. Nej, lige nu kommer den næste. Jeg grappler mig over til dem. Jeg kommer. Nogen, der har brug for hjælp. Han død. Nu skal du pænt ud. Og så kommer der også bare lige selvfølgelig nu her siden af. Nej, der har legendary eller Miller Hunting. Yes! Ja, jeg dør bare helt. Jeg pisse, det giver ikke noget. Hallo, hvad? Jeg lander lige over det, så jeg så. Okay, jeg er død. Hallo. Okay, ja. For en sikker landing. Når hvis du dør, så dræber jeg. Nå, ikke det der, det skulle du bare overhovedet ikke have gjort. Nå, okay, han kommer nu. Det var ret dumt. Ja, jeg lander over ved... Han... Nej, fuck, jeg blev ramt i luften. Ups. Okay. Hallo. Hvis du... Jeg dør bare helt. Jeg skal bare lige finde knappen, så jeg dør på. Det var ikke dans. Det var heller ikke markere. Der. Nej, det er fordi, jeg har lavet settings om. Nej, Vegas, bare hold dig i live. Okay, det er godt lootout, det der. Okay. Det er godt lootout, siger jeg bare. Jeg ved ikke, hvilken dag jeg skal gå op. Ja, Hvem vil du have den? ja, jeg vil godt have den der.
Men god start. Eller der er noget heroppe, som jeg lige kan starte med. Au, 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 au. Folk, de er bare for gode. Hello. Vegas, jeg kommer lige ned til dig, skal du lige hele mig. Her. Tak. Det er fint nok. Bare lige hele mig. Har du medkits? Tak, han kommer. Hold da godt. Nej. Nå, det var alt for videoen i dag. Vi ses.